Wollt ihr zwei Bart köcheln oder lieber? Ja. Jo. Oh mein Gott. Ich mag dir ganz gut für die Chilin. Hi und willkommen zu was Chili Klaus. Bist du gefunden i dag, hva'? Så er basically Emil og Morten er gået syg i hovedet, hvis jeg finder stykke 15. Jeg ved ikke, man kan fucking se. Jo, det kan man. Fuck dig, Møller. Jeg tror bare, jeg lige sætter mig ned. Det er ikke det udenfor, der er stærkt. Det er det bare chokolade, eller hvad? Ja, det er udenfor. Så er det, man skal bare tygge det. Ja, det er bare, bare tygge. Det er sådan en mal slik. Tag den nu. Det er bare slik, jo. Anbefaler at synge det hurtigt. Det er bare slik. Smager det godt? Det er lidt stærkt. Det kommer. Det kommer. Det smager, du ved. Så man tager chilien, men lige så når det rammer ganen, så gør det ondt. Men det gør ikke ondt. Det krasser bare. Det er ikke godt for bøjnerne. Det gør ondt i øret. Det gør faktisk sådan i ørene. Det sagde Chili Claus også, da han brugte det. Jeg tykker kun i venstre, jeg har kun ondt i venstre. Oh my god. Du græder. Græder du? Det er okay, fuck, jeg er glad for det ikke mig. Ja, fuck ja. Må man ikke tage noget vand? Jo. Ja, hvad er det første? Det går ondt i munden. Og i ørene. Ja, lidt i ørene faktisk. Fuck, det er varmt. På en skala fra 1 til af for saben. Det er bare rundt, men det er kun 12 minutter. 13. Er det ikke is? Nej. Er det ikke noget is? Fuck mig, man. Prøv at se dig selv. Nej. Det var da hyggeligt, hvis vi havde taget 12 om. Jo, hvorfor gør vi ikke det? Det gør vi også. Eller det var vi heller aldrig. De vil dø, de er sådan, åh, jeg skal da mælk, jeg skal da mælk, jeg skal da mælk! Jamen, vi ser dem, han har kræftet mig sådan, håret ja. På min fucking trøt, man. Tag 15 og spis den. Gør det. Kom her ind og gør det. Rune, kør dig nu for helvede. Du ser ikke er stærk, så kan du også tage den, ja. Han tog den. Man kan mærke det nu. Nej, det kan man ikke. Hvad så nu, hvad så nu? Det kom. Det er kom. Det er kom. Fuck din, den er meget dumme. Nå. Det er fucking bøde. Hvad er der galt? Jeg må bøje min mave. Men hvad er der, Rune? Hvad? Vi sagde dem. Giv mig noget fucking mælk, Jule. Jeg tror, han var ikke så slem i forhold til 5 gram. Nej. Åh, kan vi ikke lave et fedt formnæl? Prøv at se rigtig godt ud her. Det er godt. Ja, og så bare rundt i baggrunden. Du skal ikke græde! Jeg lader græde! What? Fuck, det her stativ er. Fuck, han er mad, bro. Det er ikke så slemt. Instant views på YouTube. Hvor er 15'eren? Hvor er 15'eren? Hvor er pakken? Den har jo Rune smidt et eller andet sted. Her. Nej. Ja, det er sådan. Jeg smidte den. Nej, det gør ikke. Hvor fuck er den inde? Nå, der. Wow. Okay, så jeg der har tænkt at prøve 15. Bered jeg på at dø. Lad være med at drikke mælk. Well. Hej, hej.